Find fodbolden. Sæt. Slip. Dygtig. Kan finde det store kødben. Hvor er det store kødben? Find kødbenet. Ah, du er så dygtig. Sæt. Slip. Kan finde bolden. Hvor er bolden? Skandaler i italiensk fodbold, det er noget landsholdets Martin Jørgensen vil se, før vi tror det. Han er træt med men har ingen planer om at forlade Storligaen. Korruption, tilskuerballade og tomme stadions. Find bolden. Spillerne i den italienske Serie A et fokus ofte er langt fra bolden. Hvor er bolden? Ah, du er dygtig. Sæt. Slip. Dygtig.